hej folkens! Velkommen til en video, hvor jeg faktisk kan vise jer Sabo. Hvis I ikke ved, hvad Sabo er, så er det den side, hvor mig og som Rita, vi mødtes på. Og det lyder selvfølgelig nørdet, at ja, vi mødtes på en hjemmeside, og så tænker jeg nok, jamen, så er det bare sådan en dating side eller sådan noget, vi mødes på. Nej, den her side her er en side, jeg har lavet. Og den side, som jeg lavede for mange år siden nu, det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig lang tid siden. Og jeg har sikkert hørt om Sabo rigtig mange gange. Jeg har garanteret fortalt jer om Sabo rigtig mange gange, og fortalt jer om, hvordan det var, jeg lavede den, hvordan det var, jeg kedede mig en juleferie, og bagefter valgte at sige, vil være, lad os bare lave en Harbo-side, og så allerede et par uger efter, så stod der en helt hjemmeside klar, hvor at, ja, der bare startede op, og som Rita var egentlig de aller, allerførste bruger til at overhovedet oprette sig på den her side her. Det tror jeg nok, jeg har hørt en del gange mig fortælle om. Men jeg har aldrig kunne vise den her side frem, og der har faktisk irriteret mig enormt meget, for jeg har virkelig gerne vil vise jer den her hjemmeside, fordi det er alligevel noget, som jeg kreerede for, hvad er det, det er sindssygt langt siden. Det startede jo i 2009, så det er, mere, det er snart 8 år siden, at den her side her startede. Og det er noget, jeg faktisk har været ret ked af ikke at kunne vise jer. Det var fordi tilbage i for nogle år siden, det tror det var 2013 eller et eller andet, der øhm, stod siden nemlig ret tom, fordi at Harbo var sådan ved at dø ud, og det er jo helt dødt nu jo. Og øhm, så var der også det, at jeg ligesom, havde mistet lidt lysten til at lave det og sådan noget. Så der var en, der tilbød mig en, basically hvad der er en lille pose penge. Det var ikke ret meget. Det var småpenge i sidste ende, når man tænker på det i dag, var det ikke ret meget. Og der fik han Sabo.dk-domænet og en kopi af Sabo. Og det var jeg sådan set ret glad for den gang, fordi så, var jeg, så havde jeg slappet af med det, og så skulle jeg ikke længere tænke på det. Men som tiden gik, begyndte man faktisk at fortryde det lidt, og blive lidt ked af, at man faktisk havde solgt det, fordi der er så mange minder i der hjemmeside, og det vil jeg så gerne vise lidt af. Jeg vil gerne vise lidt alle de minder, jeg egentlig har for den her hjemmeside af. Og det, det, er ufatteligt, hvor mange minder der er i den her side her for en. Altså det er jo noget, man brugte, hvad er det, sådan 3-4 år liv på at sidde og lave. Så det, det er rigtig, rigtig, rigtig mange minder i det var enormt fedt, og det var ret sjovt. Så det, selve Sabo.dk domænet har bare været alle mulige andre ting imellem tiden, i sådan, imens at ham den anden ejede det. Og der har været et mandemagasin og alt muligt, og det er bare sådan, hvor man sidder og tænker, shit, jeg sidder og siger Sabo.dk så mange gange, og det var bare der, no, jeg skal ikke sidde og give til en anden mærkelig side, og på et tidspunkt, hvor Sabo.dk en hjemmeside, der solgte falske sko, sådan en kopivaresko, oh god, og så lige pludselig opdagede jeg bare, domænet er ledigt. Så der skyndte jeg mig bare at købe det. Og så har jeg smidt min backup fra... Jeg kan ikke huske, hvor den kommer fra, men jeg har smidt min backup ind på hjemmesiden igen af hele Sabo, så det hele skulle faktisk gerne være der, som det var dengang. Så øhm, der har jeg lidt sådan den grund til, hvorfor at det hele har været væk, og hvorfor det egentlig står her lige nu. Og lige lige for at med den samme sige, det betyder, at Sabo.dk genopstår sådan et... Ah, sandsynligvis ikke. Det her det er mere en slags museum for mig af. Altså sådan et, hvor man kan, hvor jeg kan sidde og, man kan sidde og se på, hvad man havde lavet dengang, og andre folk kan komme ind og kigge på det og sådan noget, men jeg tvivler på, at det bliver til meget mere end bare et museum, eftersom at der er så mange ting, der skulle ske på den her hjemmeside, hvis det faktisk skulle blive til noget seriøst. Men øhm, ja, det må... Det må det, gør, det, det, er sådan lidt lige meget lige nu, ikke? Men øhm, jeg kan i hvert fald sige, at den står i hvert fald live lige nu på sabo.dk, der kan I gå ind og kigge på den selv, hvis jeg har lyst til det. Og man kan bare se allerede en ting her. Man kan se, at det var en gammel tid, hvor det at have en 1080p-skærm, det var altså... Hold op, mand. Hvis du havde en skærm på 1080p, så havde du altså en skærm med noget en opløsning. Prøv at se den baggrund her. Det er det er vores morgendesign. Og vi havde et design, som der gjorde det, at den ændrede design hver gang, der var gået sådan 6 timer. Så der var et morgen, et dagstema, et aftentema, og et nattema. Det var lidt sejt. Der var sådan lidt forskellige baggrunde og sådan noget. Og det kunne man så skifte, når man var logget ind. Så var der sådan en lille bar hernede i bunden, hvor man kunne ændre ting. For eksempel kunne man se venanmodninger. Man kunne se notifikationer. Man kunne se sådan informationer om sig selv. Hvem har set din profil sidst? Hvor mange timer har du været online? jeg, ja, var, jeg var online 12.000 timer. Vi brugte meget til på hjemmeside, hvor man coins man har, hvor mange personer har set ens profil, man kunne søge efter ting, som man kunne søge efter som Rita, og så kunne man bagefter finde brugere, og alle mulige sådan og sådan, det, det, var virkelig fedt. Og, og så kunne man simpelthen også ændre sit design, så kunne man simpelthen ændre os til dagsdesignet. Og se igen, det der med at have en skærm, der var højere opløsning dengang, det, det, havde man bare ikke. Og det kan man tydeligt se, at det, den her side slet ikke skabt til. Den er slet ikke skabt en skærm, der er større opløsning end 1080. Men vi havde nogle side designs, og jeg, jeg, tror faktisk, jeg har bemærket, at jeg har brugt de her thumbnails, de, de her som thumbnails på en gang imellem. Jeg synes, de var så fede, de her baggrunde her. Men der er heldigvis nogle af dem, i øhm, Især den her Det er nytårsdesignet Den virker faktisk på, på fuld skærm Og så kunne man, det, det sådan, man kunne det, gøre sådan nogle ting Så som at ændre hvad farve Selve ens design skulle være Og hvor gennemsigtigt det skulle være sådan, Så man ligesom kunne, kunne ændre på det og sådan noget. Der var mange, mange sådan små ting, og det sjove er, at man kan også godt se på det her. Det er meget, meget tydeligt at se, at mange spørger at sådan lidt, hvordan har du lært at programmere, Robin? Og så kan jeg sige, der har jeg lært gennem Sabo. Fordi Sabo var lidt mit sted til at sidde og bare eksperimentere og bare lave alt muligt random, uden rent faktisk og tænke sig over, hvad jeg egentlig lavede. Og det kan man tydeligt se, fordi der er så mange funktioner på den her side her, som er lavet bare som i, hey, det kan jeg gøre, det skal, synes jeg, skal lave, det, det vil jeg bare gerne lave. Og det er nok derfor også, at der var så mange forskellige ting af sidekurten, når man sådan selv kigger tilbage på det nu, tænker man også bare, wow, hvor lavede jeg egentlig mange forskellige ting på den her hjem, man kan jo virkelig meget. Så lad os lige vise lidt kort bare sådan lidt af de små ting, man kan. det er det forsiden. Wow, hold op, hvor det spændende, var, ikke? Men der var, der var nyheder, der var artikler, der var konkurrencer, der var et forum. Og det, igen, alt hvad der er på den her, det er 100% noget, jeg selv har lavet. Så øhm, det er sådan ret imponerende, når man tænker på det. Ja, hvad fuck sker der, en der skriver... <laughs> det er bare den gang, hvor siden den bare gik totalt død og sådan noget. Det er meget sjovt. Men, men, det, det er se det her med, hvordan jeg har lavet en egen forum og sådan noget, og så kunne man bagefter gå ind og selv poste, og så kunne man øh, skrive på det var alt muligt, og sådan mega sjovt at sidde og se, og der var redaktionen, så man kunne se, om der er ansatte, og man kunne ansøge, og når man lavede en ansøgning, så kommer direkte sådan en så kommer man, man sådan en chatbox med, med dem, der sidder og, og læser en ansøgning og sådan noget, og ja, der er alle mulige sådan sjove idéer, der er, møbelliste, hvor man kunne se, hvad møbler på Harbo Hotel var værd. Det var sådan meget spændende. Det var noget, folk elskede åbenbart. Jeg ved ikke rigtig... De... Så var der også billeder fra gamle Harbo events og sådan noget. Altså, vi har billeder helt fra 2009 og sådan noget liggende. Og der var mobil app, så vi havde et iSabo, som der var et program, hvor man kunne logge på Sabo på sin mobil. Og det var også til Subdroid. Og det var der sådan lidt begge to, og det de, de ved jeg ikke helt, om de virker den dag i dag. Vi havde også vi havde sådan en podcast. Øh, det var også rigtig hyggeligt. Der var jeg også øh, med på nogle af dem. Jeg kan godt lide, at vi faktisk havde folk med, der faktisk var sådan rimelig sådan store folk med nogle gange. Vi havde haft Don, Don Ko, og vi havde haft Gucci Mama, og nej, det er ikke de, de, to der. Det var nogen, der styrte Harbo dengang. Det var dem, der var sådan lederne på det, og de, de kom med i podcast og så snakkede med os. Det var sindssygt hyggeligt. Det var sådan lidt, det er sådan virkelig, virkelig underligt. har vi haft en Nina for X-Factor. Hvem ender det? <laughs> Hvem er det? Så har vi også vores FAQ, hvor man sådan kunne sidde og læse alle vores FAQ-ting og sådan noget. Der, der er bare så mange. Det er sjovt at se. Det er virkelig, virkelig sådan en helt museum at sidde for mig og så kigge på og man kan også bare se, hvordan nogle af de nyheder her der er jo latterligt mange nyheder en af de sidste nyheder, jeg skrev, det var jo, hvor jeg forklarede om, hvorfor siden stod stille og sådan noget man kan bare se, hvor mega sådan indebrændt og, og irriteret jeg egentlig var over siden dengang, fordi der var så mange, som der var så irriteret over, at siden stod stille og sådan noget, men alle folk blev bare ved med at fortælle mig, at sådan et, oh, men du skal bare ansætte mig, jeg skal nok fikse det hele det, det, det der. så havde jeg sådan 10 folk der sad og sagde til mig, jeg skal nok fikse det hele og det der det var sådan, det var mega irriterende. <laughs> så jeg blev bare så irriteret over siden den gang. Også bare fordi, at man følte, at end jeg gjorde, så blev det ikke til noget. Men jeg tror også bare, det var et tegn på, at Harbo, det var ved at dø ud. Og Harbo gav heller ikke attention til de her sites længere. Så det gjorde også lidt, at der kom ikke nye mennesker til. Og de mennesker, der kom til, de, de blev så rent skræmt væk. Fordi at der var alle de folk, der var herinde på siden. De havde et så tæt forhold til hinanden, så det var meget svært for nye folk at komme ind. Så øh, lidt uheldigt. Men herinde, har vi vores chat. Og den her chat her, den var the shit Det var her alle folk sad og skrev Og der kunne man masser af ting Man kunne lade latterligt mange ting ind på den her chat her Det er mere For eksempel kunne man sidde og se, man kunne se alle mulige, lavede alle mulige sådan sjove idéer For eksempel lavet sådan at man kan se Som Rita hun sidder og skriver lige nu uh, Og man kunne selv skrive beskeder Og der var man kunne skrive lige så mange beskeder du havde lyst til Man kunne også tegne Det virker desværre ikke den dag i dag Fordi det var Java, Java det fungerede ved Så det fungerer så desværre ikke længere kunne man kunne gå tilbage til gamle sider og læse og så lader jeg skrive duel som Rita 2. Så laver vi en duel mod som Rita for to coins, og der popper der sådan et lille vindue frem her hvor at man kan sådan svare, og så kan man se, så lavede en duel, og så kommer der sådan noget random, så som Robin fandt en motor, så fælder en palme ned over som Rita. Det er meget ironisk, for det var sådan en joke meget som Rita, vi havde med hinanden, at jeg fældede som Ritas palmer. Det fælder ned over som Rita og skader 145, og så Rita finder en roulade og spiser en Robin og skader 123, ikke? og så vandt jeg så duellen og får de to coins. Det var sådan noget af de der random ting her, vi har lavet, og prøv at se det her. Et vandballon som Rita kaster vi en vandballon Som Robin kaster en vandballon efter som Rita Hvorfor vandballon? Hvad snakker jeg om? Som Rita spiller sejr og står stille Vandballonen vandballon rammer som Rita lige på næsen Som Rita får en ordentlig blodtud Tud tud som Rita Ej, I men ved du hvad? Det er sådan nogle dumme ting, vi lavede dengang Og jeg kan også lave facepalm Så, øh, så, så facepalm, så prøver man sit ansigt ind en palme. Øhm, ja, der var mange mærkelige ting inde på den her side her. Og så var der så smiley og alt muligt. Jeg tror også, at problemet er, at hvis jeg skal opsummere alle de ting, som Sabo havde, så bliver den her video her en halv time lang, for der er så mange ting. Og problemet er, at den her video allerede er blevet lang, bare ved at vise tagwallen og bare fortælle lige kort om historien om siden. Og det med, at jeg ikke engang viste admin nu eller alle de her og sådan noget. Vi havde enormt mange smiley'er. Prøv lige at se det her. Mine indstillinger. Jeg har næsten alle smiley pakker. Prøv se, hvor mange smileyer vi har! Og jeg tror ikke engang, jeg har dem med alle. Det, her, det er det alle smileyerne, som jeg har i hvert fald. Og den kan man så frit vælge, hvis nu man gerne vil. I stedet for Kawaii Numse Smileys. Ja, det er der Kawaii Numse Smileys, som kommer fra. By the way, den lavede som ritse her til en gang. Lad os nu sige, at jeg vil gerne have den her juice break i stedet for. Så trykker jeg bare på den. Og nu har jeg juice -brick smileys. Og de her smiley pakker er altså nogle, som man selv skal købe og sådan noget. Der kan man simpelthen gå ind i vores tog, altså ja, vi har butikker og alt muligt. Og der kan man gå ind i smiley shoppen, og der er der nogle random smileys på tilbud en gang, eller på, på tilbud en gang imellem. Der er sådan alt for 1 til 5 smiley pakker. Og de her smiley pakker, ja, det var så totalt tilfældigt, øh, hvad der var til salg og hvad de kostede. Og så kunne man også en gang imellem købe tilfældige pakker. Og der kunne man være heldig, at man nu fik en, som der ikke var havde været til salg rigtig længe, eller måske en, der aldrig kommer til salg, man kun kan få på den måde. Så hvis vi prøver at købe en tilfældig. Jeg fik Mojo Jojo Som en tilfældig smiley-pakke, Så øhm, Nice Så det, det, var det jeg fik Og øh, så ligger den jo så under min pakke Og sådan noget Og så kunne man for eksempel også få nogle der var Unikke smiley og sådan noget Så hvis nu for eksempel Det var nemlig det At hvis man selv har lavet sin egen smiley-pakke, Den her slime Det er en jeg har lavet Så derfor var den unik Så kunne man nemlig når man, kunne man vise at, hej det er mig der har lavet den her smiley pakke Så det er meget sjovt så kan man også se, hvor mange, nogen ejer Ufattelig mange unikke, fordi der er nogen der har lavet Rigtig, rigtig mange forskellige smiley pakker selv Øh, så hvis man går ind i vores toplist her Så kan man, også se, man kan også se Hvem der har været mest online på siden <laughs> På så mange nørder der var mand Prøv lige se, hvor mange der har brugt Flere år af sit liv næsten På det her, det, det er helt vildt sjovt At se Hvis vi kigger under smiley pakker, så kan man øh, eller Unikke smileys så kan man se alle de smiley pakker, som der er blevet lavet af andre mennesker. Og der kan man se, hvem der så ejer den unikke version. Så kan man nogenlunde få en idé af, hvem det var, der lavede den. Man kan se alle de her skøge smileys og sådan noget, der er rigtig mange forskellige. Og der er alle mulige forskellige toplister. Sådan noget, hvem har fundet flest dueller, og hvor mange skilte har man. Hvor mange pointer har man fået i Tetris? Hvor mange pointer har man fået i Space Invaders? Hvor mange dage har man brugt på Sabo? Jeg har ikke brugt så mange dage i forhold til med alle de andre. her har brugt så mange dage nu, har brugt, mand! Og så så mange forumindlæg folk har lavet, og hvor mange tags folk har lagt. Der er en her, der har skrevet en kvart million beskeder på siden. Det viser bare også hvor mange der egentlig brugte den her side her hele tiden. Det var mega sjovt at se Og så kunne man lave sådan en post til hinanden også Og man kunne også, når man loggede ind Så kunne man for se, hvem der har fødselsdag i dag Det er så underligt at sidde og se, at der er folk nu Nu står der, han er netop fyldt 19 år, 21 år, 20 år Og hvem der får fødselsdag i den her måned Sådan et tak oh, ja i morgen, der fylder han 19 Og så er der en, der fylder 20 Og sådan noget sådan der. Virkelig underligt at sidde og tænke på, at folk faktisk den dag i dag sidder og er så gamle, sådan efter den side af, hvordan det er bare går gået så lang tid på det. Når man godt få bedrifter, så kunne man for eksempel øh, opnå sådan, ja, achievements, sådan noget, så som at man har skrevet x antal artikler, man har skrevet formindlæg, man har samlet mønter op, som der er blevet smidt i tag wall man har vundet dueller, man har skrevet tags og sådan noget, og der var alle mulige forskellige sådan bedrifter, man kunne få, og det var ret, fedt, fordi det var sådan lidt den der, for eksempel, at der var nogle ting, der var ret svære, for eksempel også noget hvis nu man lavet en forumtråd, der blev kommenteret 50 gange, jamen så fik man en achievement for eksempel, og det var mega fedt, fordi det gjorde faktisk, at folk faktisk sad og, og deciderede, måske blev lidt mere aktive og sådan noget, og prøvede at opnå de her. Og så når man fik en achievement, så blev det skrevet til alle i hele Sabo, at hey, du har faktisk... Øh, du, du, har faktisk skrevet noget og sådan noget, og så var der så sådan en bedrift, for eksempel, hvis nu du havde lukket på, der er blevet 16 år gammel, jamen så fik man en achievement, eller hvis nu man havde på, der var 17 eller 18, også om man har været med til nogle åbninger og nogle versioner, eller med til juleaften og sådan noget. Sådan alle mulige forskellige mærkelige ting, som man kunne gøre, som der gjorde, at man fik en achievement. Og der var også noget som hemmelig, hvor for eksempel, at hvis nu man skrev, sådan at man faktisk, øhm, at der var sådan nogle hemmelige, nogen man vidste kun, hvad titlen var, men man vidste ikke, hvordan man fik den. Og det var så sjovt at se, fordi alle folk sad bare og prøvede at gætte, hvordan opnår man den her? De så bare, at jeg lige pludselig bare fik en achievement, og så begyndte alle folk bare at prøve at finde ud af, hvordan får man den? For eksempel, den er 1337, kunne man så få ved at skrive 30, 30 kl. 13.37. Og det kunne man så ikke lige snart vi annoncerede, hvordan man fik den. Så stoppede den med at virke. Og det var rigtig really fedt, for der var så mange folk, der bare prøvede og virkelig bare at prøve at se, hvordan gør man det her, ikke? Altså, så det er virkelig, virkelig sjovt og virkelig, virkelig mærkeligt. Det, det, var sjovt, det her. Det må jeg sige. Det var, og alle de minder, der er på den her side her, det det er virkelig, virkelig really sjovt. Så kunne man også få ting og sådan noget. Så var der en mulig mærkelig dumme ting. Og nogen gjorde faktisk noget, som en mystisk gryde. Hvis man trykker bo på den, så står der, nej, nah, den havde ikke nogen smileys. Så kunne man for eksempel være heldig at få nogle, tiff, sådan nogle virkelig sjældne smileys i sådan nogle gryder her. Og øh, de her, de indeholder desværre ikke noget, kan jeg se lige nu. Det er, sådan, det er bare 100% tilfældigt. Og de kostede nogle få coins, og det var egentlig bare en det slags, ja, sådan lidt gamble -agtig. Så for vi simpelthen også have, hvis nu vi havde en, en magisk hat? Kan vi snyde den i takvognen, Og nu ligger den her i takvognen, og så kan andre folk skynde sig at samle den op, og den har som så lige nået at samle op, så den nåede jeg ikke at få tilbage. Så det er sådan nogle af de her mærkelige ting, der er egentlig var på den her side her. Og man kunne også lave tickets, sådan, så man kunne øh, lave sådan support tickets, så man kunne sidde og ligesom lave, øh, lave sådan support ting og sådan noget. Og, og, lad os se nogle andre ting man også kunne man godt få VIP, så man fik en masse sådan nye kommandoer så man lavede high fives med vandballonen og alle mulige forskellige ting og der var også malershoppen hvor man kunne gå ind og, øh, og tegne og så kunne andre gå ind og se hvem der tegnede for eksempel så har kan vi kan se at som har hun har haft tegnet en gang og det er sådan rigtig, rigtig nørdet. Det var sådan. Så kunne man sidde og tegne det på, igennem det, der hedder She Painter kan man se, at Samrita bare sådan nørd. Selv dengang så hun tegnede sådan nogle tegninger og sådan noget. Og der er rigtig mange sådan underlige. kan se alle de tegninger, folk har lavet og sådan noget. Det er virkelig sjovt. Og det, det var også sådan en af de der features, man bare, hvor jeg bare sidder og tænker, ved du hvad, lad os bare prøve at lave det, ikke? Og så lavede man det bare, og det var virkelig, virkelig sjovt at se, folk gjorde det. Men der var også sådan en aktionsside, der var lotto, og man kunne få sådan effekter, så man for eksempel kunne købe en, en hjelm til sin harbo sin brugere og man kunne blive gift På siden, og der var min en hvor man købte sådan det her mystiske kaniner Og sådan nogle og sådan noget shit Og casino, hvor man kunne spille Sådan noget som en enarmet 20-knægt Det sad folk altid og kommenterede på, at det var en enarmet 20-knægt Så jeg tror folk det mente Det var lidt noget andet End en enarmet 20-knægt øhm, Ja købe smiley og alt der. der var masser af forskellige butikker og sådan noget, og kunne man også for eksempel lave sådan noget som at sætte et profilbillede på, og det gjorde, at det, det, krævede, at man havde været inde og sende en, et billede ind af, af sig selv, som man ligesom fik godkendt, at, ja, du er faktisk den person, du siger og sådan noget, og man kunne have et kælenavn, hvis man havde været på siden i lang tid, så fik man en achievement, øh, der gjorde, at man kunne få et kælenavn. Og der kan man skrive, hvad end du har lyst til, og det kælenavn her, det står så bagefter under en. Så kan du se, som Rita har for eksempel øh, den dato, hvor mig som Ritz, vi blev kærester. Og så står der Robin Luftmi og det har så også den samme, hvor der står som Ritz Så øh, det er lidt sjovt. Det, det er, det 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 er sådan lidt sjovt. Det er også bare fordi, igen, at øh, I ved også godt, at... at øh, jeg jo faktisk snakket med som Rita første gang, og det var faktisk på grund af, at øh, hun skulle lave et skilt til mig. Og det skilt her er faktisk tilfældigvis inde på siden, så hvis jeg går ind og kigger under mine skilte, så kan jeg se, at jeg har et skilt her, hvor at, øh, jeg er her, og øh, der har jeg min flag, og der står der 16. Det var det som Ritter skilt, som Ritter, hun lavede til mig, dengang jeg blev 16 år. Og der er ikke engang transparent på det, hvilket er meget sjovt at se, men øh, det er det skilt, hun lavede til mig dengang. Og det var det, jeg spurgte om, om hun gerne ville lave til mig, så øh. det er lidt sjovt at, at sidde og kigge tilbage på. Ikke? Og det var faktisk det skilt, hun lavede første gang, jeg egentlig rent faktisk skrev til hende sådan privat, hvor at det var mig og som Ritter, der bare skrev til hinanden, så det er sådan lidt, lidt sjovt og lidt... Lidt lidt, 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 sjovt at se sådan. Ja, det er lidt sådan nostalgi og lidt, gode minder, ikke? Og øh, så er der så nogle andre ting, også, man kan have. Man for fx i de her profilerne, kunne man igen også gøre det med, at man selv kunne ændre farver, og man kunne ændre sit baggrundsbillede, så man kunne have et helt andet baggrundsbillede, som man har lyst til det. Så, så man simpelthen ændre på, at de her, måske har en anden farve, sådan ikke, uh, øh, og så mit, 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 billede, det har sådan en Space Invader, og så kunne man fx også ændre rundt på de her bokse, så kunne man ændre på, hvordan ens profil skulle se ud. Kunne jeg trække lidt rundt på det, og måske kunne jeg tilføje, og lad sige, hvilke ting jeg ejer. Så kunne man bare trække den her ting, og sætte den på her. Så kom den på, og sådan noget. der var alle mulige forskellige måder, at koste mig siden. Og det kan jeg bare huske, at jeg virkelig bare kunne godt lide det her. Og så kunne man ændre sin profiltekst, og man kunne lave flere forskellige sådan, sider og sådan noget. Og... Ej, der er mange ting. Og man kunne fx også, når man øh, var inde herinde, der kunne også hvis nu man ikke havde lyst til at se øh, nogle ting, for eksempel kunne man have sådan, hvis nu man godt kunne lide det her, så kunne man fx gøre sådan, at man kunne se en bedrift, så kunne man fx trykke til for denne boks, så kunne man have ændret på de her bokse her, der er ude i siderne, og se fx, hvad for en, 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 box ting vil du gerne have her, og sådan noget. Og så kunne man se her, fx der var der udvalgt bedrift, og øh, alle de her ting her, så kunne man ligesom sådan, Selv ændre hvad det var der bare skulle være ude i de her sider her og det kunne man selv 100% bestemme Det var super super fedt Og det kunne man se for eksempel, det, det var den der med dueller her Jeg gerne ville se og sådan noget Øj, jeg går helt vildt meget igennem det her Jeg nostalgier er helt vildt meget over det her Men det, det var rigtig det fedt Og så var der så også admin Og ja, man skulle logge ind med en admin kode det skulle man selv vælge Og admin, det er en lidt større ting Det er for eksempel at kan du se herinde, der har vi admin-menuen, og der kan man simpelthen åbne vores admin konsol og den her admin konsol og ja, den har så alle de her ting, så som man kan se, hvad kan man gøre, hvad kan man for eksempel sidde og styre, og hvad kan man for eksempel gøre, bande folk, eller udelukke folk fra bedrifter, og alt sådan noget, og øj, der var mange forskellige ting her, og kunne give donationer, og give skilte til folk, kan man se alle de skilte, vi havde lavet, og kan man trykke på den, og så kan man sidde og sige, hvem skal have skilt, og så kan man fjerne det fra dem, og ej, det er sjovt at sidde og se. så alle de her forskellige funktioner, der var. Og oh, der var også et mødesystem og sådan noget, som jeg havde lavet, hvor man sådan skulle sådan sidde og spørge om lov til at kunne snakke og sådan noget. Det var sådan et forsøg på at prøve at få folk til ligesom at blive stille. Og når man ansætter folk og sådan noget, så kan man gå ind og så kan man give dem funktionerne. Og man kunne aldrig give funktioner, man ikke selv havde og sådan noget. Så jeg, havde, jeg gik meget op i at prøve at gøre det her sådan sikkert. Så jeg havde lige gjort sådan, så hvis, man, hvis man ikke havde en funktion, der for eksempel, hvis nu for eksempel, du var en leder af en stilling, så kunne du ikke give folk en, en, en funktion, du ikke selv havde, for eksempel. Og det er sådan nogle ting, der man har ligesom arbejdet på, virkelig at prøve at gøre det hele sådan lidt, lidt mere sådan sikkert og sådan noget, og prøve at sørge for, at man ikke bare kan udnytte det hele. Det er sådan virkelig sjovt at sidde og se, og... Ej, der er mange forskellige ting, og man kunne lukke bruger, og man kunne sidde og læse på, hvad, hvad folk... Hvad, hvad, om folk, de sagde, ah, please unban mig, og sådan noget, og man kunne ændre artiklerne, og... Ej, det er meget sådan... Det er meget, rigtig, mange minder og rigtig mange ting. Og så når man er så logget ind, så kan man også simpelthen også gøre ting. Så som at sparke folk af siden. Og når man sparker folk af, jamen så bliver de sådan logget ud. Og det var pisse irriterende, når folk gjorde det. Fordi så bliver man ligesom bare logget af. Det var sådan, nå, nah, bliver du bare lige logget af der. Og så havde vi også andre ting, sådan som simpelthen bingo. Det synes jeg altså lige, at vi lige skal prøve at se her. Start bingo. Og grundsæt fordi, normalt var det meningen, at, der var, at serveren kørte det. Men øh, det gør den så ikke lige nu, fordi at det jeg har ikke rigtig scriptet liggende længere. Men, så, kan, men den kan stadig køre i admin konsollen Så kan vi se, så kan man spille bingo. Og det var en af de spil, jeg havde siddet og arbejdet på at lave til siden. Og så kan jeg trykke, give mig en plade. Og kan vi se nu, nu tæller den ned. Og øh, er du også inde i bingo, Jeg synes også, du skulle ind. Jeg fik lige en coin der. Så kan man simpelthen være inde i bingo, og så kan man sidde og spille det og sådan noget. Faktisk, by the right way, der er nok nogen, der spørger om, kan jeg egentlig godt gå ind på den her side her og prøve at Kig lidt rundt, og ja, det kan du godt, siden det faktisk åbent lige nu. Og øh, du kan bare prøve at gå ind på sabo.dk og prøve at eksperimentere lidt rundt. Og øh, grundset til at også nogle gange, at de her figurer her, de er lidt fucked, fordi den viser .com-figurerne, så har på harbo.com. Så det er derfor, de er lidt, lidt glitchy nogle gange. Right, jeg synes lige, vi skal lige straffe som ridser lidt, så vi svupper hende lige en omgang. Hold der? Se, den har allerede trukket G51, og så kan vi bare sidde her og spille bingo imod hinanden. Og har I nogen no, om, dengang den her side her var op i dens store dage, der var der altså nogle gange 70-100 personer online, og der sad der hurtigt 50 personer og spillede bingo mod hinanden, eller spillede Tetris, eller sænke slagskibe. Og det var virkelig, virkelig, virkelig fedt, fordi folk gik totalt amok med at prøve at vinde det, og lige snart folk de vandt en linje, så begyndte folk altid i chatten bare at skrive, nej dit svin, og sådan noget, eller okay, det, altså, folk var lidt nede, men <laughs> så begyndte folk bare at sidde og bare med på det. og sagde, hvad fanden du har noget? hvordan gjorde du det, og sådan noget, du snyder, og, sådan, og det, var, det var sjovt, det var rigtig, red rigtig sjovt. Så ja, jeg kan se, nu kører den her rigtig meget Det kommer nok til at tage tid, før man lige får bingo Fordi at vi skal jo som sagt lige have bingo første omgang, der er en linje Prøv lige at høre den her mikrofonkvalitet Hov Jeg gør det sådan, at jeg kan høre min mikrofonkvalitet Fordi det var slået fra Men prøv lige at høre den her kvalitet, hvor min mikrofon er Prøv lige at høre, hvor elendig den er Det lyder jo som om Prøv at høre den nu, prøv nu N34 hvor dårlig var den mikrofon, jeg lige sad med. Man kan ikke høre, hvad jeg siger Ej, også nogle gange. Syv. Det er når, man har vundet, når en har vundet en linje, jamen så siger den sætning, at nu det er, er der ikke, det der har vundet første linje. Næste mål er to rækker. Og så lidt den der... Ja, det var så meget Ej. svært at høre, hvad det var, du sagde, Robin. Så det var faktisk... <laughs> Åh, oh, det er sjovt at sidde at se tilbage oh, på det her okay. Og det er også sjovt at sidde tilbage på egentlig Også når man tænker på det sådan fra en programmørs synspunkt Så er så meget af det her det ancient, ancient Og så gammeldags Og mange ting fungerer på en meget hul i hovedet måde Og grunden til at de fungerer på en meget, meget hul i hovedet måde gør på Det er meget meget på grund af Den gang den her side her opstod Der var det at have Ajax, det som man kalder det, når man kører sådan JavaScript og sådan noget, og man opdaterer det hele sådan sådan op at køre, så når man opdaterer det hele sådan uden at opdatere siden Det var meget meget nyt og meget meget op at køre Og sådan noget som Node.js og WebSockets, det var kun lige startet Og hvis jeg skulle have programmeret den her side i dag, så ville det være programmeret med så mange WebSockets Fordi sådan noget som TagWall'en, det den gør, det er at den opdaterer en gang imellem kan Du kan se det som udformet til Duel by the way. der kan i faktisk se at det der med at den er faktisk poppet frem her Og så kunne man uh, bagefter så kunne man se at hun fandt et lulskild og jeg fandt det stykke 66. Og kan en af os lige vinde Bare lige sådan Så vi lige kan vise det Fordi at øh... Ej det, det lidt. 58 Men ja Det er selvfølgelig bingo Ikke er så sjovt Når der ikke er nogen andre med Fordi at bingo det er det sjovest Når der var rigtig mange folk Der sad og konkurrerede Og det bedste er at Folk de blev også bare helt sådan Ja yeah, bingo og sådan noget Det var virkelig sjovt Og jeg, jeg var faktisk i gang med At programmere et spil Som jeg ville kalde for Safe Crackers hvor man skulle prøve at gætte en kode til et pengeskab sammen, hvor man blev sat på random hold, og man ikke vidste, hvem du var sammen med og sådan noget, og at man skiftes til, at den ene person skulle gætte, og så skulle den anden person gætte. Det var sådan en slags mastermind-agtig noget. Det var noget, jeg engang var engang med at lave, og det er noget, jeg aldrig blev færdig med, for det var i den gang, lige inden Sabo begyndte at blive sådan dårlig, ligesom at begyndte bare at falde til jorden, så var det lidt ærgerligt. Men øh, ja... Ej, det er, det er nostalgi det her, det er, det er virke, tror, virkelig, virkelig fedt at sidde og se, og det er så underligt at, at se tilbage på, det nu må jeg sige. Og jeg tror sådan en video, hold op, den bliver lang den her, jeg sidder bare her og totalt nostalgier over siden, ikke, men ja, det er, også bare, det er bare fedt, og jeg tror ikke engang, jeg har vist alt, hvad der er på den her side endnu. Bare alene den grund af, at der er så mange ting, og der var også rigtig mange secrets også på den her side her. Ja, jeg mangler også Nå ja, folk de sad også altid og skrev Hvad det var de manglede og sådan noget Og det var pisse i tænder For man vidste godt Hvad de andre folk manglede Fordi man kiggede i chatten Og hvis de, man, og når man bare så At de fik den Så blev man bare sådan lidt Vinderen en række Ja, jeg se der er fejl der Se, som så hun fik allerede en linje der Og nu, nu er det to rækker Så nu er jeg allerede sådan lidt Nu er jeg allerede bagud Se, nu har jeg en linje, men det kan jeg ikke bruge til noget, fordi at, nej, jeg skal have to linjer. Så det er jeg har siddet og programmeret og brugt rigtig meget af min tid på at lave, og det er faktisk rigtig, rigtig fedt at se tilbage på, en, hvad man lavede gang. Og der er også mange, der altid spørger om, Robin, hvordan lærte du at programmere? Svaret er det her. Jeg lærte programmering igennem, at det her, det var min legeplads. Sabo var det sted, hvor jeg kunne sidde og programmere alt muligt. Og så kunne, var der en masse folk, der sad og prøvede det og prøvede at se. Øj, sådan der. Jeg fik to rækker, så kunne du lære det. Men det var bare min legeplads Det her, det var et sted Hvor jeg kunne sidde Og lave det jeg havde lyst til Og så bagefter Så kunne jeg vise det frem Og så kunne alle de andre prøve det Og det synes jeg var så fedt Og der har jeg faktisk savnet rigtig meget At have 65. en legeplads Hvor jeg kan sidde Og vise det her frem Nå ja det var ikke oh. Nå, jeg tre Jeg havde ikke tænkt på At en række jo også er Op og ned Jeg har glemt Fuldstændigt At jeg også har programmeret den Så op og ned og skiller Hvorfor har jeg så kaldt den for en række og ikke for en linje? Men nu skal man have en fuld plade for at vinde. Man kan se sådan nogle ting her, hvordan det kunne være mega sjovt, når der sidder og sådan mega mange mennesker. Og en anden ting, der så også er, så var der sådan noget som Tetris og sådan noget, hvor man kunne live se, hvor mange point de andre personer havde. Og sådan noget så som, hvordan det hedder, sænke slagskibe, hvor man kan se, hvem der er live, og så kunne man skyde dem. Og så var der bomber, og hvis man ramte dem, så eksploderede de det hele og sådan noget. Det ikke sådan, Sænk slagskib som sådan som alle andre, men det er nok svært at vise. Og problemet er, at der skal være flere online, for det virker. Men ja, nu når jeg så sidder og viser det her, hold op, jeg er heldig lige nu. Nu når jeg har vist det her, så kan jeg måske også sige, at måske kunne man da også være sjovt at prøve at vise lidt, sådan, hvordan siden virker under the hood, og måske prøve at vise lidt af, hvor dårligt det egentlig programmeret, noget af det. Noget af det har klartegn af, at det er det lavet for mange, mange år siden Og det er lavet af en meget ung Robin Som der ikke var særlig god til at programmere endnu Altså jo, jeg var god nok, men du ved Men når man kigger tilbage på det i dag Så tænker man bare, hvad lavede jeg? Altså sådan nogle af de ting der Det er bare virkelig, virkelig dårligt Så jeg skal... Åh! Så! Robin var en fuld plade Det var godt Og jeg synes det er en rigtig god måde At konkludere den her video på Også bare så man kunne se alle de underlige ting, der var. Nå, no, okay, der var faktisk to... Der... Nå, no, okay, der er faktisk tre andre, der lige kom på siden der. Og oh, med Joke og Martina. Og faktisk rigtig, sjovt ikke? De tre her er faktisk nogen, der var på siden dengang, at den var stor for... Fem år siden, eller sådan noget. Så det er meget sjovt at se, hvordan mange af de folk, der faktisk var på siden dengang, de faktisk er kommet på igen, sådan efter, at man ligesom startede op igen. Så... Ja. Rigtig mange forskellige ting, og alt for meget at vise frem, og ja... Det, det, var, det, det er en fed ting at sidde og se på Jeg håber I synes det var interessant at sidde og se lidt om det Og hvis I har lyst til det så kan I prøve at gå ind på Sabo.dk og prøve selv at kigge på den Og selv prøve at, at, prøve at kigge på Hvordan at den her side egentlig var Det tror jeg at I vil være synes var meget sjovt jeg synes, Det er i hvert fald meget sjovt at sidde og kigge på og fortælle lidt om den Fordi at det er noget som man har brugt Så meget af sin tid på Så det er virkelig virkelig fedt at sidde og kigge på så ved hvad jeg vil sige derude, folkens. Jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I med den her video her. Og ja, jeg håber også, at I måske har fået et billede af, hvad Sabo egentlig var, og hvad det var for en side, som Mars til vi mødtes på den gang og også bare en side, jeg brugte så meget af mit liv på, og jeg virkelig brugt virkelig, virkelig bare sådan. nogle gange brugte jeg hele min dag på den her side her, bare på at arbejde på den, og på at sidde og skrive og sådan noget, så det var super fedt. Så det er ret fedt at sidde og se det igen, og det er virkelig nostalgi, så det vel noget. Så jeg vil sige ret mange tak for, at I med derude, folkens, og ja, siger!